Det kan være dem, som skal til Monrovia, altså Liberia. Ja. Jeg hedder Henrik Valsted. Jeg er fagunderviser på et praktisk værksted hos FGU Østjylland, som arbejder med transport og logistik. Så har de jo cirka en flyvetid på en halv time eller sådan noget. Så det bliver der, så det er nok dem, de vil hen først. Vi arbejder med målgruppen, som umiddelbart ikke er uddannelse eller jobparate. I aldersgruppen 15-24 år. Det bliver fedt med gensyn med containeren. Altså ja, sidst vi så dem, der pakker vi dem i Odense, og nu er det 2-3 måneder siden. Så skal vi så se dem igen i Freetown, ja. Vi er i gang med at pakke kunststof og indsamling til Sierra Leone. Der ligger meget arbejde forud for vores tur til Sierra Leone, og i tal er det nok cirka et år, som vi har brugt på at samle ind for fodboldklubber og foreninger i hele Danmark. Det er alt lige fra sportsudstyr til kunstgræs, og det har været et kæmpe arbejde for at læse det hele. Fandt er en tæt samarbejdspartner, som har en masse spændende praktiske opgaver, men også en samarbejdspartner, som gør, at jeg kan vise eleverne, at det vi gør hjemme i Danmark, gør en forskel og faktisk fører til noget mere. Det der er banen, sgu. Hallo. Det er blevet planlagt en fantastisk program til os, og et af de første steder, vi skal besøge, er en skole i Freetown, som har fået opført en bane, som hedder Mondjazza Park. Det er imponerende at se den glæde, som der er ved skolegangen. Jeg er også lidt overrasket over at se, hvor mange, som der egentlig er i hver klasse. Der er der Jonas Vind over fra FC København. Kender I ham? Ja. Det, som giver mig besøg i Sierra Leone, er selvfølgelig en stor personlig oplevelse. Og så kan jeg tage rigtig meget med hjem til eleverne, som jeg kan bruge i undervisningen. Det her det er jo noget, vi pakkede det samme sted i 2017 og fik sendt herned. Så alt det, vi har sendt, det er faktisk det svarer nok til det samme bane. Ikke? Men ja, alt det her faktisk er. Ja. Så støder man dem sammen, så limer man, og så ny ruller, så ruller man ellers bare ud. Ja. Og så er vi bare tegnet på, eller hvad? Ja, det her det er tegnet bagefter, fordi så har du jo lige pludselig spillepladen, eller hvad kan man sige, fodboldbanens omfang, ikke? Og så streger man så op efter det. Det er noget nemmere for mig at forklare over for drengene her, at de ruller, vi pakkede i Odense, det er faktisk her. Og sådan her kom til at se ud. Det kan jeg godt se, at den måske ikke sådan helt i vatter. Det er lidt af, noget af det spiller man lidt op ad bakke, ikke? Men sådan er det jo bare. Men man har fået den så plan, som man nu kan. Sådan. Yes. Korslagt arme. Vi har gået en lille tur i området omkring Mondjazza Park. How does it going to transport it? I think it's 50 kilos. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Det som slår os, at der er meget stor forskel på de forskellige communities. Jeg er glad for, at jeg oplevede det før, så nu kan jeg få flere detaljer med, for det kan godt være overvældende på en god måde. Vi føler os meget vel modtaget, lige glade og stolte over at vise deres communities frem for os. Det er jo fascinerende at se, hvordan livet det er sådan, ligesom, har sin gang alle mulige steder. Der er bare nogen, som er på vej til et eller andet, eller der er nogen, der skal i gang med at lave mad, eller nogen er i gang med at være tøj, eller er ligesom i gang på en eller anden måde. Det er fantastisk at se. Hvad har I tænkt på, hvordan vi skal få det her lort ud igen? Jeg tror bare, vi lader det stå. Hvordan fanden er den kommet ind? Den der var der. Den er sådan set i bedre stand end dem, jeg har hjemme på skolen. Selvom vi har været her i få dage, så kan jeg bare se, at Kasper og David har rykket sig virkelig meget i forhold til de to drenge hjemme på værkstedet. Gensynet med Flying Star Armbåndsur er virkelig fedt. Vi lige har haft besøg af den derhjemme i Danmark. For det er fantastisk, at de kan også vise os rammerne for den bane, som vi skal hjælpe med at stille op. At se deres glæde og deres entusiasme, det er virkelig fedt. What have they been here before? Altså bar. Bar, okay, ja, ja, ja. Det er lidt svært for os at forstå, at der her skulle kunne blive anlagt en bane. For det er virkelig kæmpe forarbejde, som skal gøres, inden græsset kan rulles ud. Men Flying Stars tager opgaven op fra og ned. Der er ikke så mange bekymringer, og det kunne vi godt lære lidt af. What about all this concrete? Are we going to... Yeah. And then we put some sand on it and level it up and... Altså, det er jo faktisk sidste dag.
Og endelig kom Tisco Tainer, fordi det, vi har faktisk ikke ventet, at Tisco Tainer skulle nå at komme ud. Så endelig sidste dag, sidste aften, der kommer Tisco Tainer endelig, og vi får kundgårdsbanen ud og håndboldmålen og alt tøjet ud. Så jeg er bare fantastisk endelig se, at det bare slår, at få det alt sammen ud og få det isoleret her på en måde, inden vi skal hjem til Danmark igen. Undervejs på turen oplever vi problemer med at få containeren frigivet på havnen i Freetown. Der er en god læring for drengene, at der faktisk godt kan opstå logistiske problemer. Men det er næsten ikke været til at holde ud, hvis vi ikke vil have lov til at tage imod containeren her nede i Sierra Leone. Prøv at se bag mig. Hvad er det her? Mål, græs, det hele. Det land. I 11. time lige inden vi skulle flyve hjem, lykkedes det os for containeren frigivet. Det er en stor forløsning for alle at være med til at tømme dem. Om alle mennesker skal lave frivillig arbejde, det ved jeg faktisk ikke. Man skal kunne se sin egen rolle i det og have lyst til at gøre den forskel. Jeg tror grundlæggende på, at alle mennesker vil have godt af at lave frivillig arbejde. Både for en selv, men også for dem, vi gør det for. Jeg ønsker at samarbejde med FGU og FAND fortsætter. Faktisk ønsker jeg, at vores samarbejde vokser. Nu ved jeg, at FAND også er repræsenteret i Gambia og Ghana. Og det vil ikke gøre mig noget, hvis vi kunne hjælpe der også. Så det er noget, vi kan sigte efter.